Hvis vi er alt, så kan jeg faktisk ikke det. Du er grøn på kortet. Du er grøn for mig. Ah! Jeg kan vide, at lige partner, du sker. Hvorfor? Ja, hvorfor tror du? Oh ja. Ah, he's still chasing. He's still chasing you? The Stormtrooper running for his life. Ah! Mercy!